Et lokalt initiativ for Slagelse skal nu støtte to sømænd, der i 730 dage har været holdt som gidsler i Somalia. Klistermærker som det her skal samle penge ind til Søren og Eddie. Kampagnen for de to søfolk er startet af Ekstra Bladet, der har fået både ros og kritik for at omtale gidselsituationen. Nogle frygter nemlig, at en indsamling kan få de somaliske pirater til at hæve det beløb, som de kræver i løsepenge. Men avisen holder fast, og der er altså også opbakning fra Slagelse. Ja, det er ren og skær medfølelse. Altså, det var en idé, jeg fik. Det er nu, der er gået 2 år i dag, og der er stadig ikke sket noget konkret. Vi bliver nødt til at prøve at se, om vi kan gøre en forskel. Og den næste måde, vi to gutter hernede fra, som ikke har relation til noget som helst, men det er ved at sprede budskabet via de klistermærker.